elsker at læse eventyr om helte og drager. Men nogle gange synes jeg, det er svært at læse, og andre gange kan jeg næsten ikke koncentrere mig. Det er derfor, jeg allerhelst vil læse med min TUK-speaker. Der kan jeg nemlig lytte til historien, mens jeg læser i bogen. Og når mor og far skal klare forskellige ting herhjemme, bruger jeg bare min TUK-speaker og hygger mig imens. Jeg fik TUK-speakeren i gave af min far, sammen med en bog med lydbog og nogle grunde klistermærker, der hedder TUK-tekst. Min far hentede også den gratis TUK-app, hvor vi loggede ind og med det samme kunne se vores lydbog i bogreolen. Jeg satte et klistermærke på den nye bog, og min far forbandt den med lydbogen i appen. Vi satte også et TUK-tag på en bog, jeg allerede havde. Lydbogen havde vi fundet på tuk.dk, så min far kunne købe den og forbinde den med TUK-tagget. Nu kan jeg bare selv sætte TUK-højtaleren på den bog, jeg gerne vil have læst op. Og den siger en klinglyd, når man skal bladre, så min lille søster også kan følge med i sine bøger. Også selvom hun slet ikke kan læse endnu. God læselyst.